Hej, jeg hedder Kasper. Jeg er jo andetårselev her på Nyborgskolen. Mit skema på skolen, der er meget værkstedsarbejde. Og jeg har meget metal, jeg har træ, og jeg har også grafisk, hvor vi blandt andet trykker nogle t-shirts. I min fremtid, hvad kunne jeg egentlig da tænke mig at lave? Jo, jeg kunne egentlig godt tænke mig at blive tømrer, tror jeg. I år bor jeg på kollegiet. Jeg har min egen så lille lejlighed, hvor jeg har et køkken, og jeg laver mad, og har styr på det helt selv. Jamen ja, jeg hedder Peter. Jeg er førsteårselev på Nyborgskolen. Jeg er elev på innovationslinjen. Det har et schema, som der er noget dansk, og der er matematik, og der er også engelsk. Og ja, så er der metalværkstedet. Vi er meget interesseret i metal, og jeg er meget interesseret, fordi i min fremtid, der kunne jeg godt tænke mig at tage en uddannelse som klejnsmed. Så jeg skal vide noget om metalteknikker og svejsning og så videre. Jeg skal starte faktisk på teknisk skole i Vejle efter jul. Så ja, jeg bor på kollegiet. I min fritid, der dyrker jeg en masse sport. Jeg er sammen med vennerne. Ja, sådan er det. Hej, jeg hedder Søren. Jeg er førsteårselev på innovationslinjen. Og mit schema, det har, ja, den her linje, der har jeg har engelsk, og jeg har dansk, og jeg har matematik. Og jeg arbejder en del også på grafisk værksted, og metal, og på træværkstedet. Snart, der skal jeg i praktik hos et firma, der hedder Webgate. Jeg vil gerne egentlig arbejde med computer i min fremtid, så jeg bor hjemme hos mine forældre. Men jeg vil i hvert fald prøve at kæmpe mod min kommune, så jeg kan få lov til at bo på kollegiet. Hej, jeg hedder Mikkel. Jeg er tredjeårselev på Nyborgskolen. På innovationslinjen. Ja, innovationslinjen hedder det. I år der er mit schema. Jeg har faktisk mange timer på værkstedet. Og jeg har også været ude i nogle længere praktikker. I år der har jeg haft 5 uger hos et firma, der hedder Lemvig Møller hedder det. Jeg arbejder i den der firma med at pakke forskellige kasser af elartikler og så videre. Efter sommerferien, der vil jeg gerne bo i egen lejlighed og tage noget uddannelse og i hvert fald få et arbejde.